tidligere på RSC. Du vil godt please hjælpe med at ryste min drikkejoghurt. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC kanalen, hvor jeg, Ludvig Christian, bringer en ny episode af kendte YouTuber show, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer, som ikke skal tage seriøst. I dag der kommer Fie Laursen frem med hendes ægte ærlighed. Det her det bliver en video, som jeg har haft lyst til at lave noget tid. Nå okay, og hvad er det så? Okay. Det er da godt, du kan være ærlig om det. Hvad vil du ellers gerne være ærlig om? Min udstråling. Okay, og hvordan vil du fremvise det? Du er fed, din luder. Hold da op. Man kan virkelig høre din udstråling, den har udviklet sig, hva? Faktisk så burde du måske lære lidt fra den måde, du snakker til mennesker på. Kom nu videre, jeg lavede en fejl. En fejl? Der er da op til flere gange, du har fyret lort af som... Fuck, hvor du grim. Jeg synes, du burde dø. Har du noget at sige til det? Jeg er stor fan af konstruktiv kritik. Nå, er du det? Siger det her klip der måske noget? Hun er jo til at grine. Blå hår, jamen altså. Blå hår? Hun kan bare ikke snakke, fordi hendes læber, de er altså fucking deforme. Ej, lad os komme videre, inden det bliver for vildt for dig. Er der egentlig noget, du har arbejdet på ud fra at have fået konstruktiv kritik? Jeg skulle tjekke nogle firmaer igennem, men jeg reklamerede for dem. Ja, fordi hvornår er det blevet populært at reklamere for bananer? Nå ja, det var Olle med Bolle jo med til at sprede. Hvad har det egentlig haft af gavn for at reklamere for et banankostyme? Og bygge mig som menneske. Er du ved at udvikle dig til en abe eller hvad? Håber ikke at Mark Bakker han vender tilbage med nye videoer og vil høre om et collab med dig, siden hans karriere sluttede med ham som en abe. Hvad er det bedste vi kan gøre for dig, Fie, at du bare bliver en lille smule normal? Send mig videre et positivt sted. Altså, så længe du lader TV3 sende dig til Paradise Hotel og De Vær i Junglen, så får du ingen positiv indflydelse. Paradise programmet er jo fuld af pik. Det vil altid sidde lidt i en. Ja, og det er derfor du skal væk. Kan du ikke få dig en normal hobby som at dyrke sport? Den letteste måde jeg kan tabe dem på, det er bare at sulte mig selv. At sulte sig selv? Jeg har ingen kommentar til det der. Og jeg tror bare, når man har gjort det den vej, så virker den der vej med at træne bare alt for langsomt. Der findes andre måder at træne på, Fie. Hvad fanden er du laver? Jeg dyrker sport. Ved at sutte dig selv? Nej, det gør du fandme ikke. Jeg føler faktisk, jeg er det sundeste sted, jeg har været i mit liv. Hvis du føler, du er sund ved at sutte dig selv og holde et McDonald's-marathon, så tror jeg vist, at jeg har fået al den ærlighed ud af dig, som jeg lige magter for nu. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber, at I nød videoen. Hvis I gjorde, så husk endelig at smide videoen et like. Husk endelig at tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch, hvor I kan følge mere op på, hvad jeg laver i mit liv. Der vil der også være et link til min kærestes nye video, som I meget gerne må gå ind og tjekke ud og like og kommentere, hvad I synes om den. Men i hvert fald, tusind tak fordi I så med, og så ses vi igen på mandag.